Jamen, Anders Arbæk, og jeg er medejer af Frølund Agro. Et landbrug, som ligger her lidt uden for Herning. Vi har indkøb af 38.000 7 kg gris, og vi har førhen lejet nogle stalde til at have de her grise i. Det har vi sagt fra nu og har valgt at lave et nybyggeri. I forbindelse med nybyggeriet her, der har vi været sådan lidt i tvivl om, hvad vi skulle vælge af fodringssystem. Vi har så valgt tørfoder, og så valgt en lidt alternativ automat til de her smågrise. Vi har valgt en wet dry automat. Den har vi haft nu i afprøvning i knap et halvt år fra Funkia, og har egentlig set nogle rigtig gode takter i den. Og det har vi så videreført ind i det her staldprojekt, vi nu har lavet. Yes, jamen her står vi ved automaten, og sådan lige i tal, så har vi valgt en 120 automat med 4 rum i. Vi har valgt at tage lidt større adskillelse mellem de her rum, for at grisene bedre kan komme til her. De her kanter, der er på automaterne, som gør, at den er utrolig rengangsvenlig. Grisen har gået her i knap 3 uger, og man kan se, at kanten her er stadigvæk helt ren, og det har vi meget fokus på. Og lige sådan rengangsvenligheden på de bukkede kanter her, det betyder rigtig meget. Og uddoseringen foregår heroverfra, og vi oplever faktisk, at automaten er rigtig nem at dosere. Og det gør vi jo herindefra. For at indikere, altså her har vi justeringsmuligheder, hvor vi lukker for fodret her og åbner her. Et rimelig simpelt system. Vi laver ikke ret meget ændringer i forhold til hvor grisens størrelse, hvor meget vi justerer på det her. Kan jeg kun sige, at det fungerer. Vi har monteret den her ned med 4 vandventiler, så de har mulighed for at blande vand og foder her. Vi kender jo en del af mange andre tørfoderautomater, og vi har haft nogle udfordringer med holdbarheden. Og jeg synes, her har vi fat i en automat, der har en styrke, som er unik, og vi har automat her i rigtig mange år, så det ser vi frem til.